Det du får hos Waylight, det er ærlig rådgivning baseret på en masse års erfaring med digitale produktioner. Du får et stærkt netværk af mega skarpe freelancere, som kan levere det, der skal til. Når vi har fundet ud af, hvor vi skal hen af, så skal der eksekveres, og det er det, vi kan. Hej, jeg hedder Rasmus. Det er mig, der er bag Waylight. Jeg har bygget digitale løsninger i snart plus 15 år. De kunder, jeg arbejder med, de vælger mig og Waylight, fordi de ved, at jeg går ind i det med liv og sjæl. Jeg er ikke ligeglad med de ting, vi bygger og laver. Jeg står på mål for de folk, jeg sender ud. Og jeg går rigtig meget op i, at det er det rigtige match. Og jeg sætter en værdighed i, at det skal være et godt produkt. Jeg vil gerne være på krammer med mine kunder og dem, jeg omgives med, mine freelancer og folk. Jeg giver meget af mig selv, men omvendt så forventer jeg også meget. Og det er egentlig det, jeg tror, kemien bliver skabt. Det er, at folk kan mærke, at de får noget mere for pengene, end de vil få et andet sted. Jeg kan godt lide energien omkring at bygge projekter, men det er sgu lige så vigtigt for mig at have med de mennesker at gøre, der er rundt om. Kunne drikke en kold øl eller en kop kaffe, eller tage på en løbetur sammen med mine kunder og freelancere. Jeg tror, den der familiefølelse af, at man bygger noget fedt sammen, og kommer fremad i fuld fart, når man har fundet ud af, hvad der skal til. Det er lige præcis det, der er det ærligheden og den her no bullshit attitude, som Waylight bringer til bordet. Jeg har prøvet lidt af hvert efterhånden. Jeg har lavet masser af dårlige projekter IT-mæssigt. Jeg har lavet rigtig mange gode projekter, heldigvis flere gode end dårlige. Og jeg har haft med alle mulige forskellige typer mennesker at gøre. Typisk er det jo nørdede mennesker, jeg har med at gøre. Herlige nørder, som er skide skarpe til fantastiske ting, som jeg ikke selv er skarp til. Og jeg synes, det smukke er egentlig at få de mennesker bragt sammen med virksomheder og kunder, som har ægte problemer, som der skal løses. Mit stærkeste asset er, at jeg er dygtig til at snakke med mennesker og skabe relationer og connecte. Og jeg tiltaler mig selv som en jack of all trades. Jeg er ikke specielt dygtig udvikler. Jeg har kodet en gang for længe siden. Jeg er ikke en specielt dygtig designer, men jeg har designet. Jeg har projektledet, og jeg har styret store teams og bureauer. Jeg tror, det er diversiteten og kogt sammen i alt det, der gør, at jeg er god til at finde de rigtige folk til at løse de rigtige problemer.